Jo, den radikale beskæftigelses- og integrationsborgmester i København, Anna Mee Allerslev, måtte gå af. Ikke alene havde hun i en række sager udvist mangel på dømmekraft, men hun blev her på det sidste af sine egne partifæller udsat for så voldsom en kritik, så det slet ikke var muligt for hende at fortsætte. Og det fører jo over til et demokratisk meget interessant problem. Den kritik, som de radikale nu fremsætter af Anna Mee Allerslev, den har de jo også haft, da de opstillede hende. Hvorfor opstillede de hende så? Det er jo partiernes opgave at fungere som filter og sørge for, at kun de mest egnede kandidater kommer op på de valgbare pladser til de poster, der virkelig betyder noget. Det kan vi som vælgere jo ikke gennemskue på valgdagen. Og derfor må de radikale, ligesom alle andre partier, spørge, er det en egnet person, vi nu kommer med? Nu siger de, at der omkring hende var en syg kultur, og hun undergraver demokratiet ved sine intriger og talløse løgne. Jamen ho, det er jo ikke noget nyt. Hvis det er sandt, det kan vi andre ikke vide, men hvis det er sandt, så skulle de jo allerede, inden hun kom på listen, have sagt, nej, den går ikke. De er demokratiets vogtere i partierne, og det må vi vælge at have tillid til, og den tillid har det radikale Venstre svigtet i København.